Deres drøm er at sende en bemandet raket ud i rummet, og i går kom de et skridt nærmere på at gøre drømmen til virkelighed. De opsendte nemlig for 4. gang deres raket Sapphire, og de har svært ved at få armene ned i dag. Velkommen, Christian von Bengtsson. Tak skal du have. Du er jo flight director, som det hedder, og en af hovedkræfterne bag det her projekt, og det var faktisk dig, der trykkede på knappen i går. Vi har et billede af dig og Peter Madsen. Peter er jo manden, han har været gæst her en del gange. Ja. Det er ham, der skal sidde i raketten, når den endelig bliver sendt afsted. Det her billede er taget lige efter opsendelsen i går. Hvorfor var der så stor grund til at juble i går? Ja, men der var flere ting i det. For det første så var det et teamwork i allerhøjeste grad. Altså Copenhagen Suborbital, som det hedder, fungerede rigtig godt. Og så knækkede vi en nød. Det lykkedes os at skyde en raket afsted, som var aktivt styret. Og det er en meget speciel ting. Hvad vil sige, at den er aktivt styret? Ja, det betyder at helt teknisk, at den kan styre sig selv, og det er noget, man skal kunne. Lad mig prøve at forklare. Aktiv styring er lidt ligesom rumfartens svar på bacon. Det er sådan noget, der altid får tingene til at fungere i hvilken som helst ret. Og det er den ingrediens, vi har nu. Ja. Så nu skal vi bare tilsætte masser af slid og masser at gå på mod og donationer og ekstra teamwork og de der ting. Og så kan du servere en stor raket. At det er faktisk hele hjernen, det er styresystemet, og det var den, I skulle teste i går. Det kan man sige, ja. Det er en meget væsentlig ting, og nu er der ikke rigtig noget, der kan stoppe os. Nu er vi på vej ud i rummet. Lad os lige prøve at se nogle billeder fra ja, jeg er meget spændt. Jeg har ikke set noget selv. Nemlig. Samlet set, så tog det jo 90 sekunder, altså 1,5 minut fra den blev fyret af, og til den landede i Østersøen igen. Hvordan havde du det imens? Meget spændt. Det er altid svært faktisk at gå tilbage og prøve at beskrive, hvad man føler. Jeg kan huske lige, da den letter. Det var en meget, meget speciel fornemmelse. Både sådan for, man kunne fornemme, at alle, der havde arbejdet på det her på en eller anden måde, havde den her specielle følelse af det her teamwork, der går op i en højere enhed. Det var jo din finger. Det var mine fingre, der var på, og det er det altid. Tænker man så et eller andet storladent og næsten historisk, inden du trykker på knappen? Det lyder mærkeligt, men faktisk er det meget svært at tælle baglæns for 10, når man skal trykke på sådan en knap der, fordi der er så mange ting, der går op i hovedet på en, og der er så mange følelser på spil, og så meget glæde, eller det kan være spænding. Men at se de folk, der har lavet de her systemer, der sad ved siden af mig, og se tingene, at den fløj snorlige op, se deres glæde i det der, det er næsten lige så stor det fantastiske i det. Altså, det er meget ubeskriveligt. Det er faktisk svært at genkalde. Altså, det her var jo 4. gang, og de tidligere gange er det jo blevet dækket meget massivt, både af danske og udenlandske medier. Og det er jo ikke alle gange, det har været lige succesfuldt. Men gik alt, som det skulle i går, eller var der noget, hvor I sagde, der var noget, der glippede, som vi kan blive klogere på? Der er altid noget, vi kan blive klogere på. Traditionen tro, så har vi efterladt endnu et stykke metal på bunden af Østersøen. Raketten, vi skød i går, ligger på bunden af Østersøen. Var det meningen? Det var det ikke. Den skulle med hjem, men det er faktisk ubetydeligt. Fordi alt, hvad den har gjort, alt, hvad vi skal vide fra den, er kommet ned til os gennem radio. Så vi har en virtuel, kan man sige, version af raketten liggende hjemme på bordet, så vi havde ikke brug for den, men selvfølgelig har det været rart at have den med hjemme. Man tænker bare, det er sjovt, at I kan næsten ikke få armene ned og beskriver det som en næsten perfekt opsending, men altså raketten, den fik I så ikke med hjem. Jeg vil sige, det at den fløj op, og det styresystem virkede, var 99% af det. Det sidste 1% ville have været at få den med hjem. Så nu skal I faktisk til at bygge en ny? Vi er i gang. Altså, den kapsel, du kan se her, som er 2,5 meter høj, hvor der skal en løfteraket nedunder, den står allerede ude i København på Refshaleøen. Peter går også i gang med en Heat 2X-motor. Peter Madsen, som er manden, der skal ligesom en gang. Den er allerede på vej. Det vil sige, til næste år kan vi faktisk potentielt skyde en rigtig rumraket afsted ud i rummet. Og når du siger en rigtig rumraket, hvad er det så, der gør den helt rigtig? Ja, det er jo fordi, at folk har tit tænkt over, at vi kommer til Østersøen og skal skyde en rumraket af, men det er ikke tilfældet. Det er alt sammen teknologier, vi skal teste af, der skal skyde til nogle kilometers højde, der skal vise nogle ting. Man skal ud i rummet, så er det 100 kilometer. Og I var 8 kilometer oppe i luften i går. Ja, men nu har vi mestret den her teknologi, og nu kan vi lave kvantespringet fra at være dernede, hvor der måske er andre, der kan måle sig med os. Og nu rører vi pludselig derop, hvor vi kan begynde at måle os med de store, altså det vil sige NASA og andre ting i virkeligheden. Med størrelsen på raketterne, og hvordan vores missioner kan udføres og sådan noget. Så det er om et års tid, at I nærmer jer NASA-niveau, eller hvad? Der går et par flere år, vil jeg nok sige. Men til næste år kommer der noget, der potentielt kan flyve ud i rummet. Året efter igen kan vi muligvis have en stor motor
på højde med Rundetårn nærmest. Godt nok ikke helt så puttet i det, vel? Men det bliver stort, og det bliver vildt nu, og vi er på vej ud i rummet, så det er meget spændende. Det er derfor, vi ikke kan få armene ned. Men altså, er der rift om pladsen? Altså, med hvem der så er den første mand, der bliver proppet i? Det er der egentlig ikke. Vi har jo lavet den den herlige løsning, at Peter tager den første tur. Det vil han gerne, og det skal han også, og det er sådan, det skal være. Det er det at gå og lave de her ting her i dagligdagen. Det er faktisk det, der driver de fleste folk. At bruge 15 år på at flyve i 15 minutter, det er faktisk det hele værd. Så jeg er sikker på, at næste gang I tester, så ses vi igen. Ja, det håber jeg da. Og tillykke med, at selvom I mistede raketten, at I så fik det ud af det, som I ville. Ja, vi fik alt ud af det. Og hils Peter mange gange. Det skal jeg gøre. Tak skal du have. Vi er tilbage igen i morgen kl. 17.25 med Godaften-panel, og en time senere, nemlig 18.25, er det Godaften som her og nu. Og det er i Tivoli igen i morgen. På gensyn og Godaften Danmark.